Ja, jeg hedder Christian Hansen, og jeg er træner i AIA Tranbjerg. Til daglig er jeg ved VVS Søberg som controller med frakturer, rykker og en kasse for de betaler. Og jeg er egentlig træner i AIA. Det har jeg været. Jeg er jo egentlig rigtig fra Tranbjerg selv og spillet derude i sin tid også som ungdomsspiller, så jeg har været medlem i klubben siden jeg var 5 år. Så har jeg lige haft et par år væk, hvor jeg boede i byen, og så har jeg været fodboldtræner her i anden omgang i AIA i de sidste 8 år. Jeg træner 2 hold op nu. Jeg træner U10 og U13 drenge. Jeg er U10 drenge også. Og jeg er en frivillig for at give en masse tilbage til klubben. Alt jeg selv oplever som barn, alle de gode ting, der er ved klubben. For mig er AIA jo tryghed og kammeratskab, og når man kommer op på AIA, så er lugten af ungdomsrum og halv klubhus, det er at føle sig hjemme. Så det er en af grunden til, at jeg er deroppe i dag, og så give en masse videre til børnene. Give nogle gode værdier videre til dem også, så det ikke kun er, i dag er der rigtig meget, at det ikke kun er os selv og kun vores hold. Jeg vil rigtig gerne have, at det er en klubting, og vi er der alle sammen og hjælper hinanden for klubben, og er en del af AIA. Så det er rigtig meget oppe i klubsammenhold også. Og det er jo nogle grunde til, at jeg er deroppe. Især det er de gode værdier og give børnene en god opdragelse, både en god holdkammerat, men også en god modspiller, så man kan opføre sig ordentligt, både nogle vinder og taber. Og jeg er selv blevet bedre til det med alder. Da jeg var yngre, og også som træner, kunne jeg godt blive sur over at tabe en kamp. I dag er jeg blevet noget klogere heldigvis, og det er at se udviklingen i børnene. Den udvikling, der er fodboldmæssigt, personlighedsmæssigt. I de børn, træner, er det hele værd. Se den glæde, der er i dem. Samtidig med, at jeg lærer mine børns kammerater at kende på en helt anden måde, når jeg træner med fodbold. Det er en af de store grunde til, at jeg træner deroppe.